Vi kører. Konkurrence for Føtex har vi så. Vi har valgt at tage en Føtex, som er nede i byen, som I kan se, vi har taget et billede. Og vi har også sat et kort ind, hvor der viser, hvor det er henne inden for voldene. Og der kan I så se Føtex adresse, omsætning og CVR-nummer og selvfølgelig også telefonnummer. Sådan, vi ser. Den stærke side er, at det har ikke kendt navn, og der er mange, der sådan ved, hvad det er. Så. Altså, det er også kendt for god service. Og det er også den eneste sådan, daglige optik, der ligger nede ud over Fakta. Og det svage side, det er selvfølgelig Fakta ligger lige ved siden af, og Fakta også, altså det er først ikke sådan en dyrere vej, end Fakta det måske. Og deres muligheder, det er, at de har vel nok flere kunder, fordi det også er et kendt navn og sådan noget, og de har gode reklamer og sådan noget. Og truslen, det er jo også Fakta, og så er det, altså hvis der kommer flere daglige butikker også. Konkurrenterne, det er Fakta og Superbrugsen, Netto, Rema 1000, Aldi. Og det er fordi, de sælger de samme produkter. De samme, samme produkter, det er Vilka. De har det samme produkter, og det er samme pris, og de laver også det samme kampagne ved samme tidspunkt på det mindste. For eksempel, der er sådan en mærkebar kampagne, hvor man kan få samlet en klistermærker og få et bar til halv pris. Og samme produkt, det er Superbrugsen og Netto og Fakta. Og det, der ligger samme behov, det er så Aldi og Rema 1000. Og alle produkter, det er alle dem, der sælger de samme produkter i hele landet. Så det er reaktionsanalyse, eller mønster. Og der er den der tilbagevendende konkurrent, er, når der kommer noget nyt og bedre, så skal Føtex være med på, altså være med på de andre løsninger. Og de skal finde på noget smartere, som de andre kan se, altså noget smartere end de andre. Og så er den der, jeg ved ikke, om jeg siger, tier-konkurrenten. Og den finder også på noget smartere og sørger for, at Føtex ligger som på samme niveau som de andre eller højere. Og så er der en uforudsigelig konkurrent, der er, når altså en, der finder en ting og sætter den på markedet uden, så folk havde forventet det. Så har vi oversigt over markedsledning og niche. Der er mange, der vil sige, hvilket så vi sagde til dig, og du sagde, at dansk supermarked, det var herover markedsleder. Men jeg har været inde og læse på det, og der står, at den sidste annonce, hvor der stod, at de havde dansk supermarked, de havde 35,6%, og Coop, det er så markedsleder 37%. Det vil sige, at de er steget de andre, hvor Føtex er stadig udfordrer. Men de har en udfordring, fordi at markedsleder, det er så Coop-butikker. Og følgere, det er Netto, Rema, Aldi og Lidl. Og Nisha, jeg vil ikke rigtig grund til at have taget Irma. Det er fordi, at det er en dyrere butik. Jeg vil ikke, altså, de har jo stadig de samme produkter og varer. Det er jo mere bare fordi, at det er dyrere, så hvis det er, ja, rigere folk handler der. Så, ja. Og virksomhedsandelen er igen med et Føtex afsted med 36%. Nej, altså de har 36,5, men de er stedet med 5,2%. Men stadigvæk kan man så se, at de stadigvæk er tilbage. De er ikke mange steder stadigvæk. Så de har en udfordring. Og det var sådan en super.